Jeg har den, Andreas. Ja, nu brænder det sgu på, gamle. Nu må vi have dig tilbage. Du må komme og hjælpe os. Kan du det? Fedt, fedt, fedt. Lasse, kan du spille midtstopper? Selvfølgelig kan jeg spille midtstopper, men jeg kan spille det hele! Christensen, jeg laver dig sgu ikke på legenden, du. Jeg håber ikke på. Vi er tilbage. Den passer sgu. Hvad sagde du, Luxen? Hej, Lasse, far. Godt at se dig. Velkommen tilbage. Jo, tak. Hvad fanden laver du? Jamen, jeg skal da ud og spille. De har jo ringet efter hjælp. Du skal da ikke spille med. Du skal lave podcast. Podcast? Ja, den kongeblå. Fedt! Jeg kan også lave podcast. Det kan jeg også sagtens. Stærkt, mand. Hvor fanden skal jeg så være henne? Så skal du være over i studiet. Du skal ikke være her i hvert fald. Nå. Så lad os smutte. Hej alle sammen. Så er jeg tilbage. Ikke som spiller den her gang, men som podcastvært i stedet. Jeg glæder mig sindssygt meget. Vi skal lære spillerne lidt bedre at kende, så I kan komme lidt tættere på dem. Det bliver lærerigt, og det bliver pisseunderholdende. Så lyt med på fredag, når vi kommer første afsnit. Jeg glæder mig. Vi ses derude.